Na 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 na. Som det er. Stop. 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 Til dig. En overraskelse. Vi skal på en lille tur sammen. Må jeg godt det? Mhm. Skal lige have det her. Det er lidt koldt. Prøv lige at se en rokketand. Den falder snart ud. Må jeg godt trykke? Mhm. Vi skal op til stueetagen. Skal far også med? Nej, vi er bare os to i dag. Thank you.
skal vi hen? Hvis det er svømmekurs, så skal vi bare få i sammen. Selvfølgelig. Tænk på, om du har lyst til at gøre det færdigt. Åh, kan vi det? Mhm. Jeg har taget alle mine svømmeting nu. Ud som min hest. Også noget tykkegummi. Må jeg også få en croissant? Okay, så. Er der ledet her? Nej. Det er jeg ikke. Jeg ser ellers ledet ud. Nu okay. Rejsende? Ej, ved du hvad? Jeg har svømt lidt klær. Nå, det var ikke så godt. Er det jer begge to? Ja. Og hvor gammel er du så? Han er 7 år. 7 år, okay. Så slipper han heldigvis. Men jeg er nødt til at give dig en bøde. Må jeg bede om noget ID? Tak. Er han okay? Ja. Han er bare lidt køresyg. Hvis han bliver dårlig, så er der nogle poser hernede. Han er okay. Okay? Mange penge kostede bøden. 750 kroner. Det er lige meget. Nu skal vi bare hygge os. Vi fik alle dine ting med. Kan du huske den her tur? Hvor far egentlig? Han plejer altid at være med. Robert, det her det er vores dag sammen, ikke? Kan du huske de her? De magiske briller. Er din lig for kold til at bade nu? Det man kan da bade i alt slags vejr. Bliver du egentlig ked af det, når jeg spørger? Nu skulle du ikke spørge så meget.
Henry, Markus, den der. Vi skal også af nu. Det lyder tis. Har du fundet snørbåndene, skat? Så! Vi plejer da ikke at stå af allerede her. Nej, men du skal lige tis først, skat. Men jeg skal altså ikke tis. Men du skal lige prøve, okay? Men jeg kan jo ikke tisse, når man er... Robert, nu tisser du bare, okay? Jeg synes, at det hele er lidt mærkeligt. Hvorfor kan du ikke bare gøre, som du plejer? Alle børn, de tisser for pokker. Jeg skal altså ikke tisse. Kan du ikke bare lade, som om du tisser for min skyld? Opa. Undskyld, skat. Du har ret. Det er også for koldt til at bade. Hvorfor blev du så skræt på mig, mor? Jeg blev bare lige lidt ked af det. Kan man godt selv, når man er voksen. Og så blev jeg lige lidt skræt. Du skal ikke være ked af det mere, mor. Jeg vil gerne blive stranden. Det er ikke for grønt til at bade. Okay, skat. Så gør vi det sgu. Nu skal vi fandme ud og bade. Vil du gerne have et tyggegummi? Du må gerne få alle de sidste stykker. Er alt okay derude? Ja. Alt er okay. Klæder du dig ud? Må jeg også prøve? Ja. I dag der må vi to alting. Hey! I glemte den her. Tak. Så husk billetten næste gang, ikke? Ja. Husk, at det er din telefon, der ringer. Anna? Anna, er det dig? Anna? Ja. Hvor fanden er du? Jeg har prøvet at ringe til dig 1000 gange. Hvorfor tager du ikke din egen telefon? Du skal ikke være bekymret, Peter. Jeg har jo sagt til dig, at vi skulle på stranden. Vi? Hvem er vi? Peter, jeg løber nu. Anna! Jeg elsker dig! Anna, svar! Hvem var det? Var det far? Ja, jeg vil bare lige tjekke, at det var okay.
bare lige vente her i 2 sekunder, og så er jeg tilbage igen. Undskyld. Har I badedragter? Nu? Ja. Nej, sæsonen er ikke startet nu. Nej. Stop! Kan du komme væk? Ho, hvad laver du? Han er vild af dig, står for hunden. Det er en virkelig sød hund, du har. Anna Nørgaard. Anna, hvad er dit CPR-nummer? Mit CPR-nummer? Ja. 1808. 33. Vi kan ikke høre, hvad du siger. Du bliver nødt til at tale lidt højere. Jeg kan ikke huske det. Anna, vi har fået en melding om et stjålet lige inden for Rigshospitalet i dag kl. 11.34. Robert Nørgaard. Er det ham, der ligger der?
Er det din søn, der ligger der? Kom herind. Stille og roligt. Jeg hjælper dig, det lover jeg. Vi er lige ude at svømme en tur. I er ude at svømme? Han elsker at svømme. Jeg vil aldrig have ham tilbage igen lige bagefter. Kan vi ikke få lov til at gøre det færdigt? Anna, hvad er det, du vil gøre færdigt? Delfinen. Vi har et svømmekursus. I forstår det ikke. Det eneste, han drømte om, var at gøre det færdigt. Jeg skal bare bruge 5 minutter. Anna, prøv at høre. Hvis du ikke kommer ind nu, så kommer vi ud efter dig. Prøv at tage Robert med ind nu, ikke? Bare kom herind, Anna. Tag ham med ind. Hold fast i hånden, og så kom herind. Ja. Godt, Anna. Sådan. Rigtig godt. Så er det rigtig flot. Ja. Anna! Peter! Anna! Anna, undskyld hjem. For helvede hjælp. Peter, prøv lige at stoppe. Jeg har brug for, at du bliver i bilen, som vi har aftalt. Hun skal lige have de 5 minutter. I forstår det ikke? Jeg fik aldrig gjort det der skide kursus færdigt. Det var det eneste, jeg snakkede om. Tag det roligt, ikke også? Kan lade os gøre os arbejde nu. Du skal lige lade være med at røre ved mig. Peter! Hør, hvad jeg siger til dig. Kan du høre, hvad jeg siger til dig? Peter. Peter, prøv lige at stoppe. Stop lige det der. Vi skal ikke have flere vandet nu, vel? Så lad os gøre det der skides 5 kursus færdigt. Okay. Ja. Hey. Jo. Kom, Robert. Så gør vi de 5 kursus færdigt.
na, na.